hvad så, Kevin? Du tror virkelig bare, du er så fucking sejler, Kevin. Jeg mener, du fandt den. Har du stjålet den? Kan det ikke være lige meget? Hvad fanden er det? Hvad har du gang i? Fuck, hvad prøver du det her? Jamen, er det ikke indlysende? Fuck dig, er den dumme tøs.